Dagens Rytmikråd. Hej. I dit arbejde med børn er det meget, meget vigtigt, at du er glad og viser engagement og viser, at du har en lyst til at arbejde med børnene. Det kommer tit fra et impulsivt sted, nærmest kroppen eller hjernen. Og nogle gange så er det så vigtigt, at man finder ud af, at det sjove ved legen er jo tit spontaniteten, som opstår. Og derudaf kommer der jo en masse sjove ting, du kan lave med børnene. Og det handler jo om, at man har det sjovt. Og man finder ud af, at det er sjovt. Og ikke bare, at det er noget, man finder på lige med det samme. Men det aller vigtigste er, at du har det sjovt. Rytmikbanditten! Stjæler legen tilbage.